Ja, vi skal begynde med at læse de vers, som vi skal fokusere på i den her time. Og det er 1. Peters brev, kapitel 2. I programmet står der fra vers 1 til 10. Jeg vil blot læse fra vers 4 nu, fordi at det er vers 4 til 10, jeg vil fokusere på. Vi var en del inde på de første tre vers i går. Der står sådan her: Kom til ham, den levende sten, som blev vraget af mennesker, men er udsøgt og kostbar for Gud. Og lad jer selv som levende sten bygges op til et åndeligt hus, til et helligt præsteskab, der bringer åndelige ofre, som takket være Jesus Kristus er kærkommende for Gud. For der står i skriften: Se, i Sion lægger jeg en hjørnesten, udvalgt og kostbar. Den, der tror på ham, skal ikke blive til skamme. For jer, som tror, er den altså kostbar. Men for dem, som ikke tror, er den sten, bygmesterne vraget, blevet hovedhjørnesten og en anstødsten, en klippe til at snuble over. Det er dem, der tager anstød i deres ulydighed med ordet, og dertil var de også bestemt. Men I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt. Han, som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I, som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I, som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. Se, kapitel 2, vers 4-10 her står som afslutningen på anden hoveddel i brevet, og jeg vil lige for overblikket skyld kort sætte det ind i sin sammenhæng her. Første hoveddel i brevet, det er kapitel 1, vers 3-12 om frelsen og håbet. Og så kan man sige, anden hoveddel, det er kapitel 1, vers 13 til kapitel 2, vers 10. Det afsnit begynder med, at Peter skriver sådan her: Vær derfor overvågne, gør sindet rede, bind op om lænderne og sæt al jeres håb til den nåde, der gives jer, når Jesus Kristus åbenbares. Han har forkyndt frelsen og håbet. I den første hoveddel så siger han: Sæt så al jeres håb til den nåde, der gives jer, når Jesus Kristus åbenbares. Og så siger han tre ting om, hvordan vi skal leve det kristne liv her. Og det første, han siger, det er, at vi skal leve i hellighed. Fordi han, som kaldte os, er hellig. Og det, i det næste afsnit, der taler han om, at vi skal leve i Guds frygt. Netop ved at huske på, hvor dyr en pris Kristus betalte for at løskøbe os, sit eget blod. Derfor skal vi leve i Guds frygt. Og så fra vers 22 og til kapitel 2, vers 3, der siger han, at vi skal leve i indbyrdes kærlighed, elske hinanden inderligt og aflægge al ondskab osv. Det skal vi gøre næret af det samme ord, siger han, som genfødte os. Og der, det er der, at han så også der bruger det her billede, som vi var inde på i går, af os som nyfødte børn, som higer efter ordets rene mælk, og derved kan vokse i troen. Og det er også det, vi får mulighed for nu, at hige efter ordets mælk. Jeg må så sige, at jeg synes godt, det er temmelig fast føde, han giver os i dag, Peter. Ret koncentreret stof, og det vil måske blive lidt krævende i dag. Og det vil være sådan noget undervisningspræget, det jeg kommer med nu her. Men så i vers 4-10, som vi skal fokusere på, der kommer han til det her med at komme til den levende sten og lade os selv som levende sten bygges op. Vi vil dele ind i tre afsnit. Vers 4-5 om den levende sten og de levende sten. Vers 6-8 om Kristus som hovedhjørnesten og anstødsten.
Og det er der, vi lige skal bruge det her papir, jeg har fået. Og så vers 9-10 om, hvad vi er og hvorfor. Allerførst vers 4-5. Det begynder med tre ord. Kom til ham. Jeg synes, det er nogle dejlige ord at starte med. Kom til ham. Det er et af de der mange, mange dejlige kom-ord i Bibelen. Og ham, det er Herren. Det er ham, vi har smagt af Gud. Det er Jesus. Det her med at komme til Jesus, det er ikke bare noget, vi får lov til at gøre, når vi kommer til tro. Det er også noget, vi får lov til at blive ved med at gøre igen og igen hele livet. Også den her formiddag. Og der er en meget nøje forbindelse mellem det at komme til ham, og så det at komme til ordet, som han lige har talt om. At komme til ham, og at komme til ordet netop for at få næring. Så troen ikke blot kan holdes i live, men så vi fortsat kan opbygges i troen og vokse, som vi så på i går. Og det fantastiske er, det er, at når vi kommer til ham i ordet, så kommer han også til os. Fordi han er i ordet. Han er i ordet. Og det er han også den her formiddag. Og han er her med sin ånd for at åbne vores øjne for hans herlighed. Vi må komme til ham, og vi må komme til ordet individuelt. Men der er også en meget, meget vigtig side ved dette, at vi sammen kommer til Kristus og hans ord. For sammen at opbygges som kristne fællesskaber og menigheder. Så vi sammen styrkes i troen på Jesus, og i kærligheden til hinanden, og i håbet om det evige liv. Og i sammenhængen, der er det ikke mindst denne kollektive opbyggelse, Peter han taler om. Og så siger han her, kom til ham, den levende sten, som blev vraget af mennesker, men er udsøgt og kostbar for Gud. Og lad jer selv som levende sten bygges op. Her der taler Peter om Herren Kristus Jesus som den levende sten i ental. Og så taler han om os de troende som levende sten i flertal. Jeg kommer tilbage til baggrunden for, at Peter her taler om Kristus som den levende sten. Hvorfor han begynder at tale om sten. Og kom tilbage til det med, som blev vraget af mennesker, man er udsøgt og kostbar for Gud. Det er kommet tilbage til, når vi kommer til at være 6-8. Men først vil jeg gerne her fokusere på dette med Kristus som den levende sten, og os som levende sten. Ordet levende, det er tydeligvis et af Peters yndlingsord. Vi hørte i går om et levende håb, og han har talt også om Guds levende ord, og nu altså endda om Kristus som den levende sten, og os som levende sten. Og disse to ord, altså levende og sten, det er umiddelbart tankemæssigt uforenelige ord for os. Altså vi plejer at tale om at være død som en sten. Men det er netop det, der gør udtrykket levende sten. Levende sten så stærkt. Fordi når han bruger det om Kristus, så understreger det igen for os, at han er den opstandende og levende frelser her. Men det er ikke mindre stærkt, når han bruger udtrykket levende sten om os. Det understreger nemlig, ligesom med genfødslen, som vi var inde på i går, at Gud har gjort os, som var åndeligt døde, levende. Noget, der var helt umuligt for os. Vi var jo døde. Han gjorde os levende ved sit ord. Som vi sang før, så er vi Guds igen fødte nye levende sjæle. Og lagde mærke til, hvad vi sang.
onde vi varer og døde som stene, hårde i hjertet som marmor og stål. Det var din mægtige styrke alene, som os fik reddet og nåede sit mål. Lod os ved ånden i ordet fornemme frelserens levende gørende stemme. Halleluja, halleluja. Det er stærke ord om, hvad Gud han har gjort for os. Han har gjort os til levende sten. Så siger han, kom til ham, den levende sten. Og siger han, og lad jer selv som levende sten bygges op til et åndeligt hus. Når Peter her bruger billedet med menigheden som et åndeligt hus, så tænker han på den kristne menighed, kirken, som Guds tempel. Et tempel, Guds tempel, hvor Guds ånd bor. I den nye pagt, der er Guds tempel ikke længere et fysisk hus, men et åndeligt hus. Det er ikke et fysisk bygningsværk, men et åndeligt bygningsværk. Det er ikke bygget af døde sten, men af levende sten. Ikke af mursten, men af mennesker. Og dette tempel, det er den kristne menighed, det er kirken. Med andre ord, vi er Guds tempel, hvor i Gud bor ved sin ånd. Det er vi også lige nu her. Gud er her ved sin ånd. Det Peter skriver her, det svarer til, hvad Paulus skriver om den kristne menighed i Efeserbrevet, kapitel 2, vers 20. I er bygget på apostlenes og profeternes grundvold med Kristus Jesus selv som hovedhjørnesten. I ham holdes hele bygningen sammen og vokser til et helligt tempel i Herren. I ham bliver også I sammen med os bygget op til en bolig for Gud i ånden. Jeg kan også høre, at det er et levende bygningsværk. Menigheden er altså Guds nye tempel af levende sten. Bygget på Kristus. Den levende sten, hovedåndestenen. Og vi opbygges til dette tempel af levende sten ved at komme til Kristus. Den levende sten. Ved at komme til ham og blive ved med at komme til ham. Det er så at sige, ved hele tiden at bevæge os ind mod Kristus, at vi bygges op til et åndeligt hus, et tempel for Gud. Det er altså det første billede, Peter her bruger om menigheden. Et åndeligt hus, et tempel af levende sten. Men så sprænger han straks billedet. Så sprænger han straks billedet her og skriver, til et helligt præsteskab, der bringer åndelige ofre, som takket være Jesus Kristus er kærkommende for Gud. Man kan godt blive lidt forvirret af, at Peter først beskriver menigheden som et åndeligt hus, tempel, og så i næste åndedrag taler han om menigheden som et åndeligt præsteskab. Vi er altså både tempel og præster. Det er meget almindeligt i Nytestamentet at blande billeder og blande metaforer på den måde, på en kreativ måde. Og når vi husker, at han med tempelbilledet netop taler om et tempel af levende sten, af mennesker, så giver det også god mening, at han derefter kan tale om os som et helligt præsteskab. Og nede i vers 9 bruger han udtrykket et kongeligt præsteskab. Hvad i alverden betyder det? Ja, ifølge Nytestamentet, jeg vil gerne bruge lidt tid på det, ifølge Nytestamentet, så er alle kristne i virkeligheden præster for Gud. I Johannes åbenbaring kapitel 1, vers 5-6, der omtales Jesus Kristus som ham, som elsker os og har løst os fra vores synder med sit blod, og som har gjort os til et kongeligt folk, til præster for Gud, sin far. I kraft af, at Jesus har løst os fra vores synder med sit blod på korset, der har han altså, står der her, gjort os til præster for Gud. Og det er derfor, at Peter kan kalde menigheden for et helligt præsteskab.
der bringer åndelige ofre, som takket være Jesus Kristus er kærkommende for Gud. Og at han til menigheden kan sige, I er et kongeligt præsteskab, for at I skal forkynde hans guddomsmagt. Så de her udtryk, et helligt præsteskab og et kongeligt præsteskab, det svarer til det, som vi i vores tradition kalder det almindelige præstedømme. Jeg tror, nogle af jer har hørt det udtryk. Hvad ligger der egentlig i det? I det, der ligger virkeliggørelsen af et gammeltestamentligt ideal. Allerede i det gamle testamente, der var hele folket ideelt set kaldet til at være præster for Herren. Gud siger i 2. Mosebog 19:6, da han gør Israel til sit folk, og den har pagt med dem, I skal være et kongerige af præster og et helligt folk for mig. Ideelt set så indebar denne præsteværdighed for hele folket at have del i det privilegium at have adgang ind i Guds nærhed. Ideelt set. Men virkeliggørelsen af dette ideal var endnu ikke mulig på grund af syndens virkelighed. Og derfor så blev det levitiske præstedømme indstiftet som en midlertidig ordning, indtil Kristus skulle komme. De levitiske præsters hovedopgave, hvad var det? Det var offertjenesten. Offertjenesten, som gav dem det særskilte privilegium at have adgang til det helligste i helligdommen. Og kun ypperste præsten havde adgang til det allerhelligste. Og kun én gang om året på den store forsoningsdag, hvor ypperste præsten skulle bære det sonende offerblod ind for den hellige Guds ansigt i det allerhelligste. Men se, det levitiske præstedømme, der hørte den gamle pagt til, det nåede sit mål, sin ende og sin opfyldelse, da Jesus kom. Og da Jesus som den fuldkomne ypperste præst, bragte sig selv som et evigt gyldigt offer for vores synder, og med sit eget blod en gang for alle gik ind i det allerhelligste, i den himmelske helligdom, og vandt evig forløsning. Det er det, Hebræerbrevet 9-10 handler om. Og derfor så er der ikke længere brug for det her særlige levitiske præstedømme, eller for flere ypperste præster, jordiske ypperste præster. For Jesus er den fuldkomne ypperste præst, der en gang for alle bragte det fuldkomne offer for synden. Og se, dermed så kunne Gammeltestamentets ideal om det almindelige præstedømme, at hele Guds folk er præster for Gud, dermed så kunne det virkelig gøres fuldt ud. Sådan som profeten Esajas jo havde forudsagt, at det ville blive. I skal kaldes Herrens præster, vores Guds tjenere skal I hedde. Derfor så kalder Nytestamentet alle kristne for præster for Gud. Fordi det er den nye pagts virkelighed. Hvad ligger der i det? Jeg ved ikke, hvad du har det med at tænke om dig selv som en præst for Gud. Hvor I består den præsttjeneste, som alle kristne har del i? Ja, essensen i det almindelige præstedømme, det er, at alle kristne i kraft af Jesu blod har adgang til det allerhelligste ind i Guds nærhed. Og det er ufatteligt stort. Hebræerbrevet kapitel 10, vers 19-22 siger, brødre, ved Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helligdommen af den nye levende vej, som han har åbnet for os gennem forhænget. Husk måske, hvordan forhænget bliver revnet fra øverst til nederst, da Jesus dør på korset. Det vil sige ved sit jordiske legeme. Og vi har i ham en stor præst over Guds hus. Lad os derfor træde frem ind i det allerhelligste, ind for Guds ansigt. Den hellige Gud. Og derfor står der også i Efeserne 3:12, i ham og ved troen på ham har vi frimodighed og tillidsfuld adgang til Gud. Det gælder alle kristne.
det her store privilegium. Fordi Jesus har åbnet vejen for os, så har vi alle adgang ind i den hellige Guds nærhed og lever dybest set hele vores liv der. For hans ansigt. Og der udfører vi alle en præstetjeneste for Gud. Og denne præstetjeneste består, som Peter udtrykker det, også i at bringe åndelige ofre, som takket være Jesus Kristus er kærkomne for Gud. Så her er der naturligvis ikke tale om at bringe ofre for synden, fordi det har Jesus gjort en gang for alle. Men takket være ham og hans offer, og fordi vi ved troen på ham, står rene for Guds ansigt i ham, så taler Guds ord om, at nu kan vi bringe åndelige ofre, der er kærkomne for Gud, og ham til behag. I Hebræerbrevet, der uddybes der, hvad disse ofre eksempelvis består i. Lad os bestandigt ved ham bringe Gud takoffer. Det vil sige frugten af læber, som bekender hans navn. Glem heller ikke godgørenhed og gavmildhed. Det er den slags ofre, Gud finder behag i. At bekende hans navn. At gøre godt. At vise gavmildhed. Det kan vi gøre som takoffer for frelsen. Og Paulus hjælper os til at se, at det dybest set handler om at bringe os selv. Bringe vores læmer og hele vores liv. Romerne 12:1. Så formaner jeg jer, brødre, ved Guds barmhjertighed, til at bringe jeres læmer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag. Det skal være jeres åndelige gudstjeneste. På baggrund og på grund af Guds barmhjertighed, som vi har lært at kende i evangeliet om Jesus, der kaldes vi altså til at bringe os selv som et levende og helligt offer til Gud. Og hele vores liv, leve hele vores liv som en gudstjeneste. En tjeneste for Gud. Gudstjeneste, det er i Bibels forstand ikke begrænset til noget, vi sådan samles til nogle få timer en gang om ugen. Det er noget, der omfatter hele vores liv. Alle ugens dage. Hvor vi alt, hvad vi gør, i hjemmet, på arbejde, i skolen, i fritiden, og når vi er sammen i menigheden, alle er kaldet til at udføre en præstetjeneste for Gud, ved at bringe os selv, vores læmer, vores liv, som et offer, der behager Gud. I taknemmelighed for evangeliet. Så i Bibels forstand, der er hele menigheden altså præster, for Gud, hver dag og alle steder. Og det er en virkelighed, Jesus døde for at virkeliggøre. Og som han fortjener al vores tak og tilbedelse for. Som åbenbaringsbogen siger det, du er værdig til at få bogen og bryde den sejl. For du blev slagtet, og du købte med dit blod mennesker til Gud af alle stammer og tungemål, folk og folkeslag, og gjorde dem til et kongeligt folk og til præster for vor Gud. Og de skal være konger på jorden. Og derfor har jeg brugt lidt tid på det her. Fordi det var noget af det, Jesus døde for. At vi faktisk skulle blive og skal se os selv som præster for Gud. Med hele vores liv. Så kommer vi til vers 6-8. Hvor Peter skriver. For der står i skriften. Se, i Sion lægger jeg en hjørnesten, udvalgt og kostbar. Den, der tror på ham, skal ikke blive til skamme. For jeg, som tror, er den altså kostbar. Men for dem, som ikke tror, er den sten, bygmesterne vragede, blevet hovedhjørnesten. Og en anstødsten, en klippe til at snuble over. Det er dem, der tager anstød i deres ulydighed mod ordet. Og dertil var de også bestemt. Så i de her vers, der udfolder Peter nærmere sin ord i vers 4 om Kristus som den levende sten, der blev vraget af mennesker, men er udsøgt og kostbar for Gud. Og han citerer fra tre steder i det gamle testamente, der taler om henholdsvis en hovedhjørnesten og en anstødsten.
Og det er den samme sten, der er både hovedhjørnesten og anstødsten. Og denne sten, det er Kristus. Peter, han lærer os med andre ord, at disse ord i skriften skal forstås kristologisk eller messiansk. Altså som ord, der har fået deres opfyldelse i Kristus, i Messias, i Jesus. Han er den sten, som blev vraget af mennesker. Korsfæstet af mennesker. Men dog, allerede før verden blev grundlagt, var bestemt af Gud til at skulle løskøbe os med sit blod på korset. Og han er den levende sten, som Gud oprejste fra de døde. Og den hovedhjørnesten, hvorpå Gud nu bygger sin menighed. Jeg har lavet en oversigt over anvendelsen af det her stenbillede, både i det gamle testamente, men også i nytestamente, hvor både Jesus selv og apostlene flere gange henviser til og anvender de her ord i skriften om den her hovedhjørnesten og anstødsten. Og jeg har mest lavet den for, at det kan hjælpe nogen til at få lidt et overblik over det her. Vi kommer ikke til at bruge lang tid på det her, men jeg vil læse de tre steder der fra det gamle testamente. Salme 118, vers 22-23 står der. Den sten, bygmesterne vragede, er blevet hovedhjørnesten. Det er Herrens eget værk. Det er underfuldt for vores øjne. Og så fra Esajas bog, kapitel 8, vers 14-15. Han skal være en helligdom. Det er Herren, der taler om. Han skal være en helligdom, en anstødsten. En klippe til at snuble over for Israels to huse. En fælde og snare for Jerusalems indbyggere. Mange skal snuble, de skal falde og lemlæstes, de bliver fanget i snaren. Og så i Esajas 28:16 står der, derfor siger Gud Herren, se i Sion lægger jeg en grundsten, en prøvet sten. Det er en kostbar hjørnesten, der lægges. Den, der tror, skal ikke være urolig. Tales altså de her tre steder om den her sten. Og så kommer vi til Nytestamentet. Og først Jesus. Jesus anvender utvetydigt stenbilledet her om sig selv i den sidste uge i Jerusalem. Lige før han stod. Der anvender han den i forbindelse med, at han fortæller lignelsen om de onde vinbønder, som ender med at slå vingårdsejerens egen søn ihjel. Og det er underligt at tænke på, at Jesus han fortæller faktisk her, lige før sin død, der fortæller han en lignelse om mordet på sig selv. Og han fortæller den til sin morter. Og vi læser i den forbindelse, at ypperstepræsterne og farisæerne, som stræbte ham efter livet, de forstod, at han sigtede til dem med den lignelse. Hvilket blot gjorde dem endnu mere opsat på at få ham slået ihjel. Og det underlige er netop dermed, der skulle Guds plan og værk gå i opfyldelse. Dermed skulle ordene om, at den sten bygmesterne vragede, skulle blive hovedhjørnesten, men også anstødsten. Dermed skulle de ord opfyldes. Og derfor så kunne apostlen Peter, også kort tid efter Jesu døde opstandelse, da han sammen med Johannes stod over for folkets leder i det jødiske råd, og hvor han frimodigt talte om Jesus som ham, som I korsfæstede, men som Gud oprejste fra de døde. I den forbindelse, der kunne Peter så også sige, Jesus er den sten, som blev vraget af jer bygmester, men som er blevet hovedhjørnesten. Og der er ikke frelse i nogen anden. Ja, der er ikke givet mennesker noget andet navn under himlen, som vi kan blive frelst ved. Og nu her i sit første brev, der skriver Peter altså nu til sine kristne læsere, kom til ham. Den levende sten, som blev vraget af mennesker, men er udsøgt og kostbar for Gud. Og jeg tror, at mange af disse kristne, de havde givetvis selv oplevet at blive vraget af mennesker. Måske endda deres egen familie. Netop fordi de var blevet kristne og var kommet til tro på Kristus.
Men Peter opmuntrer dem til at holde fast ved ham og blive ved med at komme til Kristus. Ved at minde dem om, at de tilhører en frelser, der selv blev vraget af mennesker. Men dog er han Guds udvalgte og dyrebar og levende og opstandende hovedhjørnesten. For siger Peter, for der står i skriften, og så citerer han fra Esajas 28:16, som det er markeret med gul herop. Se, i Sion lægger jeg en hjørnesten, udvalgt og kostbar. Den, der tror på ham, skal ikke blive til skam. Det skal de vide. Og så siger Peter med sine egne ord, for jer som tror, er den altså kostbar. Ligesom den er det for Gud. Men, siger Peter, for dem som ikke tror, og nu bringer han de to andre gammeltestamente steder i anvendelse, for dem der ikke tror, er den sten bygmesterne vragede blevet hovedhjørnesten. Men altså i deres tilfælde en vraget sten. Og, siger han, en anstødsten. En klippe til at snuble over. Og det er med henvisning til Esajas 8:14-15. Og Peter forklarer dette med sine egne ord. Det er dem, der tager anstød i deres ulydighed mod ordet. Og dertil var de også bestemt. Så læg mærke til her, at Peter gør det helt klart, at der er to måder at forholde sig til Kristus på. At tro på ham og tage imod ham. Eller ikke at tro på ham. At vrage og forkaste ham. Og der er derfor disse to grupper, som Peter siger, der er jer som tror, og dem som ikke tror. Og det jeg gerne vil have, I skal lægge mærke til her, det er, at disse to måder at forholde sig til Kristus på, svarer til to forskellige måder at forholde sig til ordet på. På den ene side, så er der dem, som er blevet genfødt ved ordet og tror, og fortsat higer efter ordet, og næres og vokser ved fortsat at suge til sig af ordet, og som bliver ved med at komme til ham og hans ord. Og så på den anden side, så står der om dem, som ikke tror, at det er dem, der tager anstød i deres ulydighed mod ordet. Det vil sige, ved at være ulydig mod ordet, eller fordi de er ulydige mod ordet, for dem bliver Kristus en anstødsten. Når Peter her siger, og dertil var de også bestemt, så ligger der ikke i dette en tanke om, at nogle er forudbestemt til at gå fortabt. For Gud vil, at alle mennesker skal frelses, derom taler Bibelen klart. Men det betyder, at Gud har bestemt, at dem, som er ulydige mod ordet om Kristus, skal tage anstød af Kristus. At han skal være en anstødsten for dem. Og det meget alvorlige, det er, at hvis et menneske forbliver ulydig mod ordet om Kristus, så fører det til fortabelse. For der er ikke frelse i nogen anden. Ja, der er ikke givet mennesker noget andet navn under himlen, som vi kan blive frelst ved. Gud har givet os én frelser, og det er Jesus. Men, og det lægger mig meget på sind at sige nu, hver gang ordet om Kristus lyder, så lyder der også et kom. Kom til ham. Kom til Kristus. Og dette kom, det vil jeg også gerne række i dag. Jeg vil gerne række det til dig, som måske endnu ikke har taget imod Jesus Kristus som din frelser. Kom til ham. For han døde og han opstod, også for dig. Fordi han elsker dig med en kærlighed, jeg slet ikke kan beskrive. Men det var, at den kærlighed, han gav sit liv for dig på korset. Og for at frelse dig. Og han er her nu. Og han siger også i dag, kom.
kom til mig. Kom for at få frelse. Så det sidst. Vers 9-10, der handler om, hvad vi er og hvorfor. Her skriver Peter, men I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt. Han som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. Se, Peter han bruger her fire udtryk for at beskrive, hvad vi som kristne er for Gud. Og hvad vi som kristne menigheder er for Gud. I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk. Tiden tillader desværre ikke, at vi går i detaljer med hver af de her fire betegnelser, som Peter her bruger. Der er stof til en bibeltime i hver af dem. Jeg har allerede været inde på det ene her med et kongeligt præsteskab. Alle de her fire udtryk, de siger alle noget fantastisk om det, at være en del af Guds folk. Men vi kommer ikke til at gå ind på hver af de fire steder, så vil jeg ligesom fokusere mere på det samlede billede her. Og det første, jeg har lyst til at sige her, det er, at i de her udtryk, der ligger der et privilegium og en æresbevisning, som er overvældende stor. Fordi de fortæller om, at vi som kristne er et folk, som Gud vedkender sig som sit folk. Sit eget folk. Og som Gud ser på som noget helt, helt særligt. Og jeg tror, at vi ofte har brug for at tage dette ind, tage det til hjerte og få det ind under huden, at sådan ser Gud på os. Når vi ser på vores menigheder, så synes vi måske ikke altid, det ser ud af noget særligt. Sådan har jeg det selv med min egen menighed fra Holmenkirken. Og det er nærliggende at begynde at tænke, hvad er vi egentlig? Hvad kan Gud bruge os til? Vi er jo bare sådan en sølle flok. Men i de her vers, der ser vi vores menigheder med Guds øjne. Og i disse ord, der hører vi Guds stemme sige, I er mine. I er mit udvalgte folk. I tilhører mig. Fra jeres perspektiv ser I måske sølle ud, men set fra mit perspektiv, siger Gud, er I noget helt særligt. Og han siger, jeg vil vedkende mig jer med alle jeres fejl og mangler. Og jeg vil bruge jer til at forkynde min guddomsmagt. Lad os tænke på, da Jesus i bjergprædiken så på sine disciple og sagde, I er jordens salt, I er verdens lys. Så kan jeg godt forestille mig, at de har kigget over skuldrene og sagt, okay, jeg ved, hvad han taler til. Han kan da ikke mene, at vi er verdens lys. Vi er jo bare en sølleflok disciple. Men det var faktisk den her sølleflok disciple, han mente. Og derfor, når vi i dag læser, at Peter siger, I er en udvalgt slægt. I er et kongeligt præsteskab. I er et helligt folk. I er et ejendomsfolk. Så behøver vi ikke kigge os over skulderen. Fordi det er faktisk også, han taler til. Og det er, hvad vi er. Og han, Gud, vil, at vi skal vide, hvad vi er. Han vil, at vi skal vide, at vi er hans. Han vil, at vi skal vide, at vi er hans udvalgte folk. Hans eget folk, hans hellige folk. Hans folk er konger og præster. Og der er jo ikke noget af det, der skyldes
Noget hos os, det skyldes alle sammen ham, det skyldes, hvad vi er i Kristus. Men der er vi det virkelig. Og det andet, jeg gerne vil sige, det er, at i Gamle Testamente og i den gamle pagt, der udvalgte Gud et folk. Ud af alle folk på jorden, der udvalgte han Israels folk til at være hans folk. Og alt det, som det Gamle Testamente siger, at Gud i den gamle pagt kaldte Israels folk til at være, tænk, det siger Peter her også om os, som er Guds folk i den nye pagt. Han sagde til Israels folk, lyder det i det gamle testamente, 2. Mosebog 19:6, I skal være et kongerige og præst og et helligt folk for mig. 5. Mosebog 7:6, for du, og det er Israel, du er et helligt folk for Herren din Gud. Dig har Herren din Gud udvalgt alle folk på jorden som sit ejendomsfolk. Her der bruger Peter præcis de samme udtryk. I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk. Det bruger han af den kristne menighed i den nye pagt. Bestående af både jøder og hedninger, der tror på Jesus. Og jeg synes, det er interessant, at Peter her bruger udtrykket en udvalgt slægt om os. Slægt. Hvad er det, en slægt har til fælles? Jo, det en slægt har til fælles, det er deres blod. Slægtninge, de er blodsbeslægtede. Og i det gamle testamente, der var Guds folk i bogstavelig forstand en slægt, en etnisk gruppe og race, som var forbundet med hinanden i kraft af deres fælles jødiske blod. Men her bruger Peter det samme udtryk om kirken. En slægt. Og han bruger det om mennesker fra alle mulige forskellige etniske baggrunde. I er en udvalgt slægt. Men vi er da ikke en slægt, som er forbundet med blod, er vi? Jo, vi er. Vi er forbundet med blodets bånd. Ikke vores eget, men med en andens blod. En andens blod, som forener os, nemlig Jesu blod. Edmund Clowney, han skriver, der er en åndelig etnicitet ved Kristi kirke. En åndelig etnicitet ved Kristi kirke. Kristne er blodbeslægtede. Kristne er blodslægtninge, forenet af Jesu Kristi blod. Det er det, der gør os til en udvalgt slægt. Og hvorfor er vi så, hvad vi er? Jo, Peter her, han... Peter nævner altså fire ting, vi er. Og hvis jeg spørger, hvorfor, så siger han, for at, og så nævner han én ting, et stort hovedformål. For at I skal forkynde hans guddomsmagt i denne verden. Se, allerede Israel var ikke udvalgt alene for sin egen skyld, men også for verdens skyld. Israel var udvalgt for at være lys for folkeslagene og for at forkynde hans pris blandt folkene. I Jesajas bog, kapitel 43, vers 21, der siger Gud om Israel, det folk, jeg skabte mig, skal forkynde min pris. Så Israels folk var ikke blot udvalgt for dens egen skyld, og på samme måde er vi som kristen menighed ikke blot til for vores egen skyld, men for at forkynde hans guddomsmagt i verden. Det er formålet, kan man sige, med, at vi er, hvad vi er. Vi er Guds folk, for at vi skal åbne munden og fortælle verden om ham, vi tror på. Ordet, som er oversat forkynde, bruges kun her i Nyt Testamente, og det kan både betyde at lovprise og at fortælle om. Så vi er Guds folk i verden, for at vi skal forkynde, fortælle om og lovprise hans guddomsmagt. For mennesker, der endnu ikke kender ham. Og her kaldes vi alle som kristne, hele menigheden, til at være med i det. Dette vidnesbyrd over for verden. Hans guddomsmagt, står der.
Og jeg tænkte på, hvem er Hans? Og du vil måske sige, at det er Gud naturligvis. Ja. Men Gud har jo åbenbaret sig i Kristus. Og jeg tror, det er meget muligt, at når Peter skriver, for at I skal forkynde hans guddomsmagt, så tror jeg faktisk, det er meget muligt, at han tænker på Jesus, på Kristi guddomsmagt. Fordi han har jo skrevet i vers 4, kom til ham, og der er det Kristus. Og i vers 6, den der tror på ham, det er Kristus. Og nu kommer det, for at I skal forkynde hans guddomsmagt. Det er hans guddomsmagt, vi skal forkynde. Kristi guddomsmagt. Forkynde og fortælle om, hvem han er. Og hvor mægtig, hvor herlig, hvor god han er. Og fortælle om alt, hvad han har gjort. Ikke kun for os, men for alle. Det er ham, vi skal fortælle verden om. Det er ham, der er vores store hovedtema. Det er ham, der er vores budskab. Ham, der kom til verden og døde på korset og opstod igen. Ham, som lever i dag og har al magt i himlen og på jorden. Ham, som kommer igen for at dømme levende og døde. Det er ham, vi skal fortælle om. At han er Gud. Og han er vores frelser, og han er vores herre, og der er ingen anden. Det er det vigtigste formål, vi som Guds folk har i verden, at forkynde hans guddomsmagt. Og så til sidst, hvordan finder vi motivationen til at forkynde hans guddomsmagt i vores liv, for mennesker omkring os? Ja, Peter ved i hvert fald, at det finder vi ikke i en byrde af pligt eller dårlig samvittighed. Men at vi kun finder motivation i den taknemmelighed, som kommer af, at vi selv kender evangeliet. Jeg tror, det er derfor, Peter til sidst stille minder os om, hvordan vi blev, hvad vi er. Han minder os om evangeliet. Han, som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I, som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. Jeg vil gerne fokusere på det sidste her, at vi har fundet barmhjertighed. Der er en henvisning her til Hoseas 2:25, hvor Gud siger, jeg vil vise barmhjertighed mod ikke fundet barmhjertighed. Og sige til ikke mit folk, I er mit folk. Hvordan fandt vi barmhjertighed? Det gjorde vi, da vi ikke fortjente noget andet end ubarmhjertighed fra Guds side. Da vi ikke fortjente noget andet end Guds dom og Guds vrede. Men vi fandt barmhjertighed, fordi der var en anden, der ikke fandt barmhjertighed. Jesus. Han tog den ubarmhjertige dom, som vi fortjente, for at vi kunne finde barmhjertighed. Der er en engelsk sang, jeg kender, hvor der synges, I should have been crucified. I should have suffered and died. I should have hung on the cross in disgrace. But Jesus, God's son, took my place. Jeg skulle have været korsfæstet. Jeg skulle have lidt død. Jeg skulle have hængt på korset unåd. Men Jesus, Guds søn, tog min plads. Det var sådan, at du og jeg fandt barmhjertighed. Vi har fundet barmhjertighed, fordi Jesus ikke fandt barmhjertighed på korset. Han tog straffen, der ramte ham uden noget. Det gjorde han for dig og mig. Han gjorde det i vores sted. Og derved har vi fundet barmhjertighed over for Gud. Ved troen på ham. På grund af ham. Alene på grund af ham. Og Bibelen taler om, at han gav sig selv hen for at løskøbe os ved sit blod og skaffe sig selv et folk som sin ejendom.
os. Og derfor er vi, som ikke var et folk, nu Guds folk. Derfor er vi, der ikke havde fundet barmhjertighed. Nu er vi et folk, der har fundet barmhjertighed. Og se, det er den barmhjertighed, som vi har lært at kende i evangeliet om Jesus. Det er den, der kan motivere os og være drivkraft til at tjene ham og fortælle andre om, hvilken vidunderlig frelser og herre han er. For at de også må finde den samme barmhjertighed, som vi selv har fundet i Jesus. Lad os bede.